Jeg prøver ligesom at skabe et visuelt sprog for noget af det, som vi bærer rundt med os, som vi ikke kan se eller har sprog for. Jeg er ret optaget af fænomenologi og tanken om, at kropslige erfaringer og oplevelser, som bor i os, påvirker vores bevidsthed, og ud fra det, den måde, vi møder verden på og forstår verden på. Det har været sådan en ret personlig proces for mig at arbejde, og startede også med at være en meget personlig undersøgelse af at skabe et frirum for mig selv, mit eget hoved, og finde mere ro. Og så har jeg en tilgang i at arbejde meget med intuition, som fylder utrolig meget i en måde at arbejde på. Og i virkeligheden nok en veksel mellem at være mellem intuition og refleksion. Eller at arbejde med orden, kaos, arbejde med dualiteter på den måde. En af de ting, som inspirerer mig meget, er sammensætninger af ting. Det kan være at samle forskellige sten i forskellige former, som er så sjove at kuratere i en rækkefølge. Det kan være objekter, jeg synes hænger sammen, som måske egentlig ikke gør det. Eller nogle materialer tilfældigt, der er stillet op af hinanden, som skaber nogle spændende møder. Og det samme også i forhold til farver. Det bliver ligesom de her abstrakte former og farver og materialesammensætninger, som bliver det her, som jeg ser det, et ændret system af alle de her kropslige erfaringer.